Velkommen til TV2 Øst. Vi har fået nye seneste at vide om den palæstinensiske leder Arafats død, og derfor vil vi sende jer videre til den russiske ekspert Adam, som kan fortælle jer mere om sagen. I 2004 døde Arafat af naturlige årsager, men nu er sagen åbnet sig igen efter mistanke. Den palæstinensiske udenrigsminister Nabil Shaath efter samtale med Arafats franske læge, at de udelukkede gift. Dog hævdede Shaath senere, at han havde mistanke om mord. Franskmændene kunne ikke bekræfte nogen kendt gift i hans krop, som de havde i deres laboratorium. Arafats personlige læge, Kurdi, blev ikke tilladt, selvom Arafat ringede, hvis der var det mindste. Arafats kone Suha nægtede også at Kurdi adgang til Arafat på det private hospital i Paris, hvor han blev behandlet. Og han blev også nægtet adgang til Arafats lig efter døden. Suha afviste også al-Kurdi ved obduktion. I 2005 viste lægejournaler, at Arafats læger ikke kunne blive enige om dødsårsagen og antydede forgiftning. Senere i 2012 afslørede nye lægejournaler, at franske læger oprindeligt diagnostiserede Arafat med mavetarminfektion, typisk